Det vi laver, det skal gøre en forskel for patienterne. Og dybest set, så er det jo det, der er min passion. Fordi jeg brænder for mennesker. Det er super hårdt at læse en kandidat. Der er masser af pensum, og der er tykke bøger, der skal læses. Men det er for at få lov til at være med til at udvikle sygeplejen i en bedre retning. Et af de fokusområder, vi har på uddannelsen, det er, at sygeplejerskerne skal være meget bedre til at blande sig i den offentlige debat. Og jeg synes, det er spændende at få lov til at præge samfundsdebatten. Det er super inspirerende. Vores sammensætning af undervisere er så forskellige, at vi har både nogle professorer, som er her på universitetet og arbejder med forskning, og så har vi nogen, som kommer ud fra klinikken, som har været inden for faget i mange år og har været med til at udvikle sygeplejen. Jeg synes, det er helt fantastisk at få lov til at være en del af.